Det er ikke morsomt. Lytter jeg mig til at sige noget? Nej, de er bare misundelige. Hvorfor er de det? Fordi jeg gør det på min måde. På Ally Måden. Kom da alt på Ally Måden. Trin 1. Klatreren. Kom, gør alt på Ally Måden. Trin 2. Pusser ruder. Kom, gør alt på Ally Måden. På Ally Måden. Kom, gør alt på Ally Måden. Trin 3. På Ally Måden.